Vi er endelig kommet frem efter en fantastisk togtur. Virkelig god togtur. Jeg har sovet, vi har ikke sovet. Nej, jeg har ikke sovet overhovedet. Hvad er en virkelig sød familie? Iskold. Ja. Vi skal til bryllup. Hvor mega fedt. Det betyder vel at danse. Dobbelt så gammel som mig. Ej, det er rigtigt nok. Det er min ærlige holdning. Ja, din ærlige holdning. Kæft, dit lille lort. The jungle, the mighty jungle. Okay, så mig og Silja er endelig kommet ind på toget. Og jeg skal sove på den her mega lille plads. Og jeg kan ikke sidde op eller noget, så det bliver kravlet ind i sin babystilling. Men Silja har fået en lidt bedre plads, og det snupper under taget. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det. Og vi sidder her, lige helt deroppe og gemmer sig. Det er en super god plads, det her. Ja, men vi har rigtig søde mennesker med på toget, og de har alle sammen tilbudt os alt muligt med at skifte pladser. Og ja, dem der sidder lige ved siden af, altså sådan en kæmpe familie, og vi mødte dem allerede inde på stationen, hvor vi så snakkede med dem, og de ville have billeder og sådan noget, mega søde, og tilbeder og sådan noget, drikker og sådan noget. Ja, og vi har lige taget en masse billeder med os, en dreng kom, og de giver os hånden og sådan noget. Ja, jeg har taget en video af det. Du kan lige sætte ind. Ja. Nu er jeg blevet tilbudt mad af en virkelig sød familie, jeg bor på tog med, men Silja er i gang med at høre lydbog. Og der er også en, den anden mand, der lige har købt noget morgenmad til mig, så jeg nyder livet her. Hallo, hej. Ja, nu sidder vi her, og vi har lige spist rigtig god middag. Mega lækker mad. Ja. Vi fik af de her skønne mennesker. Say hello! Hello. Og det var mega lækkert. It was very delicious. So, huge recommendation. Og alt var homemade, og det smagte bare virkelig godt. Ja. Så indtil videre en af de fedeste oplevelser med Indien, det er at køre i toget her. Alle er så søde. Og de er og vi bliver filmet, og alle snakker til os, og alle giver os mad. Og det kan vi godt lide. Ja, det kan vi virkelig. Hello. And you too. Hallo. Hallo. Nu er vi kommet over i min seng. Jeg sidder bare og hygger. Menneskerne er mega søde. Jeg sidder og snakkede med alle dem, der sidder nede ved siden af, og det er så cute. Altså, jeg kan slet ikke. Nej. De er bare så gæstfrie, og så spurgte de mig sådan, altså, hvad gør danskerne? Altså, sådan, snakker de bare slet ikke med hinanden, når de sådan er i tog og sådan noget? Og så var jeg sådan, nej. Det er fantastisk. Jeg føler, det er en stor familie. Ja, det er virkelig fantastisk. Ja. Vi er endelig kommet frem efter en fantastisk togtur. Virkelig god togtur. Jeg har sovet, vi har ikke sovet. Nej, jeg har ikke sovet overhovedet. Men det er fint nok, fordi så var jeg tidligt over med familien og snakke om alt muligt. Så jeg er ligesom bare blevet en ny del af familien, føler jeg. Og vi er kommet frem, og hotelværelset er fantastisk. Vi har fået lov til at få et værelse helt for os selv med en kæmpe dobbeltseng. Og I sidder en tuk-tuk med det her. Jeg tror ikke, I kan forestille jer det. Det var meget spændende. Det er vores udsigt. Men sådan, sådan er det jo. Ja, og de har, morgenmad, frokost og det hele her. Og hotellet er næsten det samme pris, som det var det andet. Og de har aktiviteter. For eksempel så er der beerpong aften, og der er sådan dartturneringer og stand-up comedy og alt muligt mega fedt. Og de er rigtig godt tilfredse. Ja. Nu skal vi bare føre noget kabel til mit kamera i de her dage, og så kører det bare. Vi er lige kommet op på vores rooftop på terrassen, og det er helt vildt fantastisk hov. Vi har fundet mad lige om lidt. Ja, og vi har fået en iskold, og jeg mener iskold. Ja, glasset har været i fryseren og det hele, så alt det er bare fantastisk. Og jeg har puttet nogle videoer ind, hvor I lige kan se, hvor fantastisk det egentlig er. Vi er lige kommet ned op på terrassen, og vi har været deroppe et par timer. Vi skal til bryllup. Og det er jo vildt, og det ligger en time væk næsten. Ja. Så det er lidt, men 7 nu, og vi bliver hentet kl. 8. Vi spiser sådan noget vildt godt mad. Det smager så godt. Iskold øl og det der chai-tea, som vi drikker virkelig meget. Mega godt. Perfekt dag indtil videre, så nu vil vi se, hvor natten bringer os hen. Vi er fan af Jaipur. Helt vildt. Okay, nu har mig og Silje gjort os klar til en traditionelle tøj. Ja, så flot. Hun ser mega smuk ud. Det har været så vi glæder os mega meget. Og jeg vil lige hurtigt
vise jer, der er et bryllup udenfor, vi kan høre nogle trommelyd, så jeg lige hurtigt. Det larmer virkelig meget. Hvis du går ind i den lille tribune, og så er det hele det her område herinde. Så vi glæder os bare rigtig meget, og det bliver så godt, og jeg håber, at det lykkes. Og vi har en dame, vi skal med, hun har arrangeret en fyr, der kommer hen og kører os tilbage. Så skal vi bare have nogle drinks, slappe af, uden at blive fulde med pybus. Og dans. Så sådan noget her musik. Præcis, så det glæder vi os til. Gift klokken 4 om morgenen, og så holder de aftenparty efter det, så det er crazy det her. Det er en lang aften. Og vi har taget en masse billeder med en masse fremmede, så... Jeg føler lidt, at der er brudgommen og bruden her, og så er der bare lige der. Vi er lige kommet tilbage fra brylluppet, og det var mega fedt. Det var så flot. Ja. Folk de fester igennem. Der sker ikke så meget. Men prøv lige, jeg kan lige filme noget. Vi er lige kommet hjem, og klokken er sådan lidt over 2 stykker, ikke? Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Men dernede ved den hvide bil, de drikker så meget. Var det rum eller tequila? Jeg tror, det var tequila. Det var bare, altså de fyldte kopperne, altså plastikkopper bare fuldt op. Altså det var bare det. De tømte flasken, og de havde en ekstra til at stå ved siden af. Det var helt sindssygt. Smukke kjoler, jeg svæver. Så flot. Og jeg er nødt til, at vi havde en ven over en dametur med. Ja. Og hun har taget video, hvor vi bliver inviteret med ind at danse og alt muligt. Altså, nogle og det var kun best man og alle dem, der står op ved alle og sammen med ham. Det hedder ikke, jeg ved ikke, hvad det hedder. Men det var kun dem, der dansede. Ja, og ingen damer. Og så hiver de mig alligevel med ind. De står vi alle til sådan, ja, og så kommer de med tropperne, og så vi står ved sådan her danse, og det var crazy. Det var sjovt, men det var også pinligt, fordi altså, der er jo 2000 eller sådan noget, da vi dansede. Jamen, det var en oplevelse hver. Det var virkelig sjovt. I dag altså dag 2 på vores rejse her i Jaipur, og i dag der har vi planer med at mødes med vores ven Suhan. Og vi skal ud til et abetempel, og så vil jeg egentlig bare vise sådan de mest lokale ting her i Jaipur. Vi skal på noget spice-marked og smage noget mad. Så er det en god dag, og humøret er meget højere her i Jaipur, end det var i Mumbai. Og vi kan bare allerede sige nu, at sådan, folket er lidt mere ligesindet med os, hvis man kan sige det på den måde. I forhold til i Mumbai, der var der bare ligesom lokal, og det var travlt hele tiden, og folk havde ligesom deres dagligdag. Der er mange flere turister, også bare her på hotellet. Vi har snakket med en masse budrikabdelser her til morgen, som også kommer fra alle mulige lande. Ja. Der var en, der kom fra Himalaya af. Ja, og har de samme problemstillinger, som vi har. Der er så mange, der vil have billeder med os. Det hele, vi har lige haft en hel kø. Ja, en hel kø. Der var kommet en mand hen også sådan, vi skal tage penge på det. Ja, og vi venter på Suhan, og vi er ved det her vildt flotte museum. Albert Hall Museum. Helt vildt. Men jeg føler, at vi bliver så hovedstadsattraktionen her, men det kan lidt. Ankommet til Monkey Temple, og der er virkelig mange aber. Og vi har fået de her små sådan toffee halløjsager, som vi kan give dem og fodre dem med. Det er mega smukt her. Helt vildt smukt. Så har Sille fået en abe på hovedet. Yes. Det er meget sødt. Jeg blev slået lige kæften af en abe. Det var så sjovt. Jeg blev angrebet af en abe. Ja, bagfra. Kom bare lige pludselig. Ja, og det er virkelig fantastisk hernede, og vi sætter virkelig pris på Suhans hjælp. Han er virkelig venlig. Helt vildt. Han kender alle muligt, og han vil bare ikke lade os betale, men... Vi finder på et eller andet. Ja, vi giver ham en gave så. Ja. Så det kan han ikke sige nej til. Weekend boom. Jeg siger, vi er vandtemplet lige nu. Vi trænger til et bad, efter vi har været med aberne, men vi skal rigtig godt rundt, og folk kigger virkelig ekstremt meget, så jeg lægger kameraet nu. Okay, må jeg
og Sille, vi er på vej til at bestige, skal jeg næsten til at sige, Red Amber Fort. Og vi lige går sådan lidt ned i et hiding-spot for dig, så man kan spørge om billeder hele tiden. Nu er vi begyndt at sige nej til det. Ja. Ellers så kommer vi aldrig herfra, tror jeg. Og de bliver bare så kede af det, men altså, det er det, vi skal. Jeg ved ikke, om man kan se det, men der er i hvert fald over et par tusind. Jeg føler, at vi er i gang med at bestige et bjerg. Vi er også højt op efterhånden, så Kan I se det, hvor er vi henne lige nu? Jeg ved det faktisk ikke. Vi er oppe og set Fort med Suhan. Ja. Ja. Oh yeah. Okay, nu er vi tilbage på værelset efter en mega fantastisk, virkelig en fantastisk dag. Vi har set så meget, måske en lille smule for meget i forhold til, hvad vi egentlig havde lyst til, selvom han sagde, det bare skulle være chilling, men alt var virkelig godt, maden var god, og alt det vi så var godt. Yeah. Men vi er lidt et lille problem nu, jeg ved ikke om I kan fornemme det. Jeg har sådan ildrøde kinder, fordi at på vejen hjem, vi har været oppe sådan et sted sådan i bjergene og fået nogle drinks. Så skriver han, at han godt kan lide mig på telefonen, mens han kører, og nu har jeg det meget akavet, fordi at han er mega sød, men jeg tror han er dobbelt så gammel som mig. Og det er jo rigtigt nok. Og så er det bare sådan, du ved, jeg føler, at jeg har ødelagt det for mig at sige det, fordi nu havde vi egentlig bare en guide, der ville vise os rundt, og han har betalt for rigtig mange ting, og det var bare mega fedt. Og nu er jeg bare sådan, det var bare ikke sådan her, det skulle ende. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved mig selv. Hvad er din holdning til hele sagen? Til hele sagen? Ja. Min ærlige holdning. Din ærlige holdning? Skal du have min ærlige holdning? Jeg vil have din ærlige holdning. Med kamera. Jeg synes, det har været en hyggelig dag, og jeg synes, vi har set rigtig meget. Men som jeg også lige sagde lige før, så føler jeg lidt, at jeg har været med på Liva og hans date hele dagen. Som sådan tredje jul. Og det var altså ikke, det var ikke meningen. Det har ikke været på grund af, altså Liva hun har været super god til at få mig med, men det var ham. Og så var jeg sådan til sidst her, så skrev han til Liva. Udenom mig, vi sad vitterligt alle tre ved samme bord, og så sidder han og skriver til Liva, så de begge to sidder med deres mobiler, og sidder og skriver om, at de gerne vil på café bagefter, og at han ville gerne have mig med, men jeg var så træt ud, hvilket jeg var, fordi jeg var træt af at blive ignoreret. Og så siger Liva det jo til mig, men vi kan jo godt snakke dansk sammen, og så er jeg jo bare sådan, det kommer ikke til at ske. Og så bliver han ved, og så er jeg bare sådan, bitchy Sille. Og så blev jeg irriteret. Jeg havde sagt til Liva, at han godt kunne lide hende. Og jeg er sådan, nej. Og hun var sådan, nej, han kan ej. Han kigger kun på Sille. Han har kun øjenkontakt med Sille hele dagen. Det er jo løgn. Nej. Det er jo løgn. Det er rigtigt, men... Hvis han havde øjenkontakt med mig, så ville det, fordi han ikke turde kigge på dig. Fordi at du er sådan intimiderende, eller han er bagse. Ja, det er sygt hver gang, du ved, han nævnte... Okay, vi snakker lige udenom det her, det er lige meget på kamera. Det er tredje dag i, Jaipur, og vores plan er da egentlig bare at slappe helt fuldstændig af. Yeah. Få noget god mad og få styr på nogle ting og noget planlægning og så videre. Ja, altså har Iris, hun har efterladt sådan en yoga-bog til os, som vi måtte bruge. Så måske vi skal lave noget yoga. Nå, Cecilia, hvad har vi lavet i dag? Ja. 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 Vi har totalt detox-dag. Vi har booket tur til Pushkar. Ja. Ja, det er det rigtigt. I morgen allerede, fordi vi ikke har flere overnatninger her. Oi, feeling yourself, girl. So beautiful. Hvordan siger du det, Sille? Kender dit lille lort? Maron. Maron? Du sagde Maron. Nej, går jeg. Maron. You're such a stupid big ass head, Maron. No, Maron. Den her video, den går ud til alle jeres sangstjerner derude. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. Ja, det kommer ikke ud på YouTube, det kan jeg godt love jer for. Nu sidder mig og Sille på vej
endelig til Pushka. Ja. Og vores taxichauffør snakker desværre overhovedet ikke noget engelsk. Vi prøvede at have en samtale der, men jeg forstod det ikke rigtigt. Vi fik ordnet alt med hotellet, og vi fik hævet penge, og... Ja, vi har styr på det hele, og vi glæder os virkelig meget til at komme til Pushka, fordi at alle på hotellet og alle vi har mødt har snakket mega godt om det og sagt, at det skal vi bare prøve. Vi ses i Pushka så. Ja.